Få steder kan man se dele af den danske geologiske historie så spektakulært som på Møn, hvor vældige ismasser under istiden pressede skrivekridt op og dannede kalkrykker og dale. Dette ses så tydeligt ved det stejle Møns Klint. Fra kridttiden, hvor skrivekridtet blev dannet, og frem til kvartærtiden, hvor isen deformerede landskabet, er der et hul i den geologiske historie. Hullet repræsenterer over 65 millioner år. Møns Klint er 7 km lang, op til 128 meter høj og strækker sig fra Møns Fyr i syd til Liselund Slotspark i nord. Møns Klint består af op til 100 meter høje kridtaflejringer, der blev dannet i slutningen af kridttiden for ca. 75 millioner år siden. I løbet af de istider, der har præget det danske landskab de sidste 100.000 år, har gletsjerne skubbet disse kridtlag op af havet, så de sidst dannede de høje klinter ved Møn. Kridtet består af de såkaldte kogolitter fra kalkflaglatter, et mikroskopisk encellet gul alge, fytoplankton eller nanoplankton, der holdt til i kridttidens tropiske varme havmasser. Kogolitterne er kalkplader størrelse af 225 mikrometer. Kridtet er altså skabt af biologiske organismer. Ved Møns Klint vokser der også elfenbenspadderokker, som er specielt fordi de er over 220 millioner år gamle og fungerede som dinosaurføde. I middelalderen havde Møn stor økonomisk betydning, som ifølge sildefiskeriet i Øresund og Skånemarkedernes nærhed. Både Stege og Borre var købsteder og betydelige byer. Stegesborg, Stegeborg eller Stegehus var en af landets vigtigste fæstninger. Det mønske landskab vidner altså om en lang og fascinerende geologisk historie. Vi kender historierne, fordi naturvidenskabsfolk gennem 300 år har beskrevet og tolket geologien.